Vi er tilbage. Vi var i gang med at bygge vores mine. Og det jeg havde slået F1 til, kunne jeg altså ligesom fornemme det. Jeg kan ikke forstå. Jeg synes, der manglede et eller andet på skærmen. What the fuck? Nå, men det vi ligesom havde fået etableret her, det var, at vi ligesom gerne ville prøve allerede nu at gøre den her mine en smule pænere end det, jeg plejer at gøre. Og ikke pænere i form af, at så skal vi bruge, skal den laves af guld og diamantblokke. Ja! Nej, mere at vi må gerne lige have den til at se sådan lidt rigtig ud, ikke? Ja, det var dejligt. Så vi gør lige sådan her. Så vi fjerner lige alt det her jord. Og de her tre. Den der skal også væk, tror jeg. Den der skal væk. Eller hvad? I don't fucking know. Jo, det er sgu den. Så gør vi det, at vi lige smider kabel. Wow, virkelig. Virkelig. Oh my god. Dun, dun, dun. Fuck, jeg elsker Minecraft-musikken. Ja. Jo, fuck it, det er fint nok. Sådan der. Så vores mission lige nu, vores plan, primære, og det primære objektiv er, at vi skal ned og have ressourcer. Vi skal have skaffet os jern, kul, guld, og det er måske ikke nødvendigvis guld, men i hvert fald noget diamant. Det er vigtigt, og meget jern, fordi vi skal kraftedeme have jern tools, så vi skal have diamond tools, så vi skal have det hele. Armor har jeg lige sådan været den store fan af, men vi skal da lige se, hvordan det ser ud med det her texture pack. Det er jeg nødt til. Jeg hører zombier. Zombier, I har hørt hernede. Hvad laver I? Zombier, hvor er du? Nå, whatever. Fuck your zombie. What the fuck? Okay. Nu skal der, jeg synes, altså, I må sgu undskylde folkens, men jeg overvejer, måske kunne det her være, altså, ligesom jeg gjorde i sæson 5, der gjorde vi det, at nogle gange, når der bare skulle samles materialer til, at der kunne bygges, altså det vil sige, når der bare skulle mines og så videre, at så fyrede jeg streamen op, og så gjorde jeg det på stream. Ville det være noget, som I ville kunne acceptere, at jeg gør? Ikke dermed sagt, at hvis I siger nej, så gør jeg det ikke, fordi det gør jeg sgu højst sandsynligt. Fordi jeg ville synes, det var røvkedeligt at se en video med en gut, der bare står mineren i sådan 15-20 minutter. Det synes jeg sgu er kedeligt, så det har jeg ikke selv lyst til at lægge ud. Men, you know. Lad mig sige det sådan, at det kan I nok godt regne med, kommer til at ske fremover. At når der bare sådan skal samles store mængder ressourcer sammen, eller i det hele taget bare skal sådan mines eller et eller andet, og jeg ikke lige har en anden sjov historie, jeg kan fortælle, jamen, så bliver det sgu nok gjort på streamen, frem for videomateriale på YouTube'en, for jeg synes sgu, det er sgu en lidt kedelig video, hvis jeg bare står og miner, synes jeg. Og jeg har ret, for jeg er Kong Brian, så det skal I lige huske. Vi skal have banket noget her. Kom så. Sådan. Seriøst. Jeg elsker det der med, at der kommer lys frem, når man tager faklen i hånden. Duj. Det synes jeg altså er rigtig, rigtig lækkert. Så når man er ved sådan at løbe tør for ressourcer og er på vej til at flygte fra et eller andet eller sådan noget, så kan man altid sådan, altså så er man aldrig sådan helt på røven, fordi man kan bare lige tage en fakkel i hånden, og så bare løbe med den, så kan man stadigvæk se, hvad der foregår. Hvor langt er vi egentlig nede?
Vi er på lag 52 nu. Det er meget, meget langt ned nu. Og hvad sagde den egentlig? Sådan ellers. 100 fps, det er okay. Jeg kan høre en baby zombie. Hvad den fucking vil mig, den der lille lorte zombie? Så kom din lille luder zombie, mand. Hvad fuck vil du? Så kom Anton, hvis du tør at klæde. Skal vi til at hoppe nu, eller hvad? Det skal vi sgu da. Oh my fuck. Oh god, der skulle blive meget mørkt. Let's get the fuck out. Oh nej. Easy. Ah, okay, det var ikke så slemt, fordi månen var på vej op. Ah, solopgangen, så fint. Videre sådan et. Det er projekt Mine John. Lad os lige få. Den skal ikke være der, den skal være der. Og så vil jeg egentlig gerne have, at de her, de sidder 1, 2, 3. Det føles rigtigt. Så har jeg det godt i mit OCD-ramte nervesystem. Og hvor var det fantastisk at se jeres respons på, at jeg sagde, hvis I forstår mig, så skriv hell motherfucking yeah. Hvor var det dejligt, at der var så mange, der forstod den. rest in peace, preach man. Det var fantastisk. I sidste episode, der snakkede vi lidt om giftige mennesker. Og ja. Der var nogen, der forstod, hvad jeg mente, og så er der nogen, som slet ikke forstod, hvad jeg mente. Jeg prøver ikke på at pege fingre af nogen som helst, og det var egentlig det, jeg gerne sådan ville have frem. Jeg ved ikke, om jeg fik gjort det tydeligt nok, så derfor lad mig lige en gang for alle få forklaret det her ordentligt. Jeg, Brian fra Danevang, har ikke et problem med nogen andre YouTubers eller streamers for den sags skyld. I vil ikke opleve mig sidde og svine en eller anden gut til, fordi jeg gider ikke at spille tid på det. Hvad andre folk gør, skal jeg ikke blande mig i, men jeg er pisselig glad, fordi jeg vil bare gerne have ro. Jeg gider ikke det der fucking evindelige YouTube-drama. De fleste er også på YouTube. Vi er en flok små dramadronninger, der med det samme, der er nogen, der har kigget forkert på os. Så er vi sure på dem for evigt. Jeg gør det selv, det her. Så det er derfor jeg tør at sige det. Fordi jeg ved, jeg selv er en spasser til det her. Og jeg gør det. Og jeg er ikke stolt af det. På nogen som helst måde. Jeg er en kæmpe hat, når det kommer til sådan nogle ting her. Men man kan nemt komme til at blive meget, meget sur. Og de færreste kan finde ud af at tilgive. Jeg er sådan noget der til nu. At jeg behøver ikke at tilgive, fordi du ved, det er ikke så vigtigt. Det er ikke så vigtigt for mig. At skulle tilgive nogen som helst. Hvis der er folk, der ikke bryder sig om mig, jamen, så prøver jeg så for vidt muligt bare at ignorere dem og lade dem være. Altså, der er ingen grund til at provokere, ikke? Altså, jeg ved, at der er flere, der synes, jeg er en kæmpe idiot, og det er også fint nok, det må de skam godt synes. Men altså, kunne de så ikke vise mig samme hensyn, som jeg viser dem, og så bare lade dem fucking være? Så de kunne lade mig være? Det kan da bare være rart, men I know. Det er i hvert fald egentlig bare det, jeg prøver at sige. Det er, hvis jeg nogensinde har sagt noget ondt om dig derude, du sidder og ser med og lytter med dine små stikkende griseøjne, der stirrende lige ind i skærmen, mens du sidder og tænker, lige om lidt siger han noget om mig igen. Jeg ved det. I så fald, undskyld. Det kan godt være, jeg ikke er enig med dig i, at jeg har svindet dig til på den ene eller den anden måde. Men ved du hvad? Undskyld. Det er jeg fandme ked af. Det skal ikke gentage sig. Hvad end jeg har gjort, undskyld. Kan vi komme videre i teksten nu, og kan jeg så få lov til bare at prøve at leve et dramafrit YouTube-liv? For det vil jeg virkelig, virkelig gerne. Det er egentlig det, jeg gerne vil. At det er det, jeg allerhelst vil på YouTube. Det er fucking slip for drama. Der er simpelthen så meget af det.
Og når man siger sådan, så skal man jo også selv gå i fronten og prøve at lade være med at skabe drama. Og det synes jeg fandme også, jeg har. Jeg har virkelig prøvet. Jeg har en del buddies, som hvordan siger man det, uden det lyder forkert. Jamen, jeg har en flok venner, som virkelig ikke kan lide den her sådan person. Jeg kan heller ikke lide ham. Jeg bryder mig ikke om personens måde at være på, men fordi jeg ikke gør det, så prøver jeg at holde mig så langt væk fra personen som overhovedet muligt. Ikke holde mig opdateret med, hvad personen laver og alt sådan noget der, halløj. Men der har jeg sådan nogle venner, som har svært ved at gøre det samme der. At de vil meget gerne følge med i, hvad den her person laver. Nu lyder det faktisk, som om det er en eller anden YouTuber eller sådan noget. Det er det overhovedet ikke. Det er ikke sådan noget. Men ja, jeg har nogle venner, som er meget fixeret på, hvad ham her gutten laver, som der er ikke rigtig nogen, der bryder sig om. Jo, han har masser af venner og sådan noget. Det er slet ikke det. Og de kan skide godt lide ham. Og de har måske bare forstået ham bedre, end vi andre har. Men så har jeg nogle venner, som har meget, meget travlt med at sådan holde øje med, hvad ham her han laver. Og sådan følge med i alt, hvad han skriver på sin Facebook. Og hvad fanden ved jeg? Sådan lidt. Hvorfor fanden ignorerer I ham ikke bare? Hvis I ikke bryder jer om ham, så lad ham dog være. Altså, hvad fanden? Jamen, det kan godt være, det er mig, der sådan er fuldstændig hul i hovedet, ikke? Men jeg tænker bare, hvis det går der så meget på, og se, hvad støderen skriver, at du sådan skal sidde og blive sådan fornærmet over det, jamen, så får du da fucking en anden hobby, end at sidde og se, hvad han laver. For fanden. Så det, jeg vil sige med det alt den her indviklede snak, det er sådan bare, hvis jeg på en eller anden tidspunkt har kommet til at træde dig over tæerne på en eller anden måde derude, og du ikke føler, du har fået en ordentlig undskyldning af mig, jamen, må du være, så får du den her undskyld. Og kan vi så lade hinanden være? Det vil være skønt. Og undskyld, folkene, så det her kommer til at blive sådan noget halvnegativt noget, det skal jeg nok stoppe med, men jeg var bare lige nødt til at få det pointeret, for jeg ved ikke, om jeg fik det forklaret godt nok i sidste video. Det synes jeg nemlig ikke, jeg gjorde, for jeg synes, at jeg kunne se på nogle af kommentarerne, at folk ikke helt har forstået det. Fuck det, nu burde det være forklaret i hvert fald. Nu behøver jeg ikke at skære den mere ud i pap. Og jeg har faktisk tænkt mig at ignorere alt det her pis fremover, for jeg gider ikke, drama på YouTube. Jeg synes sgu, at livet er for kort til YouTube-drama. Kan vi ikke bare have det sjovt og få lavet nogle videoer sammen og samarbejde og se, om ikke vi kan få en masse kanaler op og få en masse subscribers, der kan give en masse views, så vi alle sammen kan tjene nogle penge på det her lort og komme til at forhåbentlig at leve af det. Altså de folk, der gerne vil leve af det, kunne komme til at leve af det. Det ville da være så genialt. Det ville da være alt for fedt. By the way, så har jeg overvejet at starte sådan en slags, hvad skal man sige, fuck, der er en flue, der flyver rundt lige foran hovedet på mig. Gider du godt at fuck af? Gider du? Gå væk! Oh my god. Homofluen, prøv at tyngekys mig. Gå væk. For satan. Jeg har overvejet at lave sådan en... Et soundpack, om man vil, til Twitch. Altså til OBS, ikke? Sådan at man kan sætte det ind som en follower sound. Sådan at når nogen follower jeres stream, så kunne der komme en annons for lyd. Og så tænker jeg på at lave sådan en hel pack med forskellige lyde af mig og nogen jeg kender, og du ved, sådan noget halløj der, ikke? Altså lyde jeg sådan synes kunne være sjov, lyde jeg kunne finde på at bruge til min follow sound, tænker jeg at jeg vil lave. Og så lægge den ud, og så ja, så kan folk bruge den kvitterfrit, uden at betale en krone, uden at skulle henvise til mig, når folk spørger, hvor de har fået den fra. Altså, man skal bare lade være med at sige, at man selv har lavet den, men, you know. Jeg behøver ikke credit for at lave sådan en der. Hvis folk vil gøre det, så fint, whatever. Giv mig credit for den. Men, det behøver I ikke. Men kunne det ikke være meget sjovt at lave sådan en pack, hvor alle mulige åndssvage lyde med og sådan. Lige nu der er min follow sound på Twitch, det er sådan en lille prut. Det går sådan, en meget hyggelig lille prut. Og nogle folk de bliver sådan meget forvirret, for når de sidder og ser med på streamen for første gang, så bliver de sådan helt, sidder han og skider, eller hvad fanden laver han der? Han prutter helt vildt. Og så er der sådan nogen, der sådan forklarer dem, jamen det er så hans follow sound. Og så er de sådan, Og jeg synes, det er rigtig, rigtig morsomt. Men jeg er så også at den type der synes, at prutter generelt bare er sygt morsomme. Jeg elsker lyden af en prut. Der er få ting, der kan gøre mig helt så glad, som lyden af en god prut. Jeg ved godt, at det tyder på, at jeg måske har et meget sørgeligt sjæleliv, men nej, jeg kan bare godt lide prutter. Jeg synes, de er hyggelige. Hyggeprut.
Click right there. Dot. All that dot. The dot. Hvorfor er det, at jeg ikke endnu har fundet noget fucking kul? Det forstår jeg altså ikke. Den skulle da blive halvdyb, den der arve. Det giver da ikke nogen mening, det her. Vent. Var der ikke... Det var der nemlig. Skal vi satneme have nogle planker. Og så vil jeg gerne have udvidet. Jeg vil gerne have gulvet herop. God. Spørgsmålet er så bare, hvor stort det her gulv skal være. Om det skal være sådan symmetrisk med det andet herovre. Jeg synes måske ikke nødvendigvis, det behøver at være symmetrisk herovre. Måske? Nej, for hvad? Nu prøver vi virkelig at tænke uden for boksen. Folk siger til, Brian, du bygger det samme hus hver eneste gang, du bygger hus. Hvor du hvad? Ikke den her fucking gang. Nu skal jeg vise jer, skal jeg. Brian, han kan godt bygge anderledes. Det kommer til at gøre ondt på min sjæl, det her. Men jeg gør det. Jeg gør det sgu. Fandme. Vi gør det. Oh shit, nu kommer de igen. Politi. Hvis vi sætter den over her, så kan vi selvfølgelig afrunde det hjørne her. Det gør vi. Men lad os køre den her. Så ville det være meget sjovt sådan at få det til at ligne sådan et typisk hus. Nu tror jeg sgu vi skal til at putte sove. Lige lidt natmad. Stik kylling. Fuck, det ser fedt ud. Okay, og så kom der og hent mig! I stedet for bare at holde derude med sirenen tændt, røvhuller. Fuck. Okay, det kører videre igen. Fuck the police. Ja, men det kunne være meget sjovt sådan at gøre sådan, at når man ser huset fra en bestemt vinkel, så ligner det sådan et helt almindeligt hus. Men når man så kigger nærmere på det, så kan man godt se, okay, der er der lagt lidt, der er lidt lagt. Wow, jeg kan slet ikke snakke. Der er der lagt lidt bagtanke bag det her. Eller omtanke. Omhu. Oh wow, jeg er så fucking dårlig til at formulere mig lige nu, folkens. Det må jeg altså undskylde. Men jeg er sygt meget påvirket af både ecstasy og heroin lige nu. Altså, jeg har virkelig, virkelig, virkelig mange stoffer kørende rundt i kroppen. Og det er jeg sgu ked af. Det er et skråplan. Kids don't do drugs. Det skal I da være med. Det er noget forbandet noget. Men det smager fandme godt på sådan en ostemad. Lige 2 kilo heroin oven på ostemaden, så kører man sgu. Altså det kan man godt sige. Det må man godt sige. Må man ikke? Det må man godt sige. Ja. Okay, den anden skal tilbage. Den skal tilbage. Vi gør sådan der. Det må være fint nok. Altså nu, det her er jo faktisk den væg. Ja, yeah, fuck it. Lige meget. Så det vi gør, det er, at vi sender den ud over her. Og så skal vi nemlig bare lige have sådan en lille... Lad dog være, Brian, for helvede. Wow, der er allerede gået 20 minutter igen. Oh my god. Så gør vi det, at vi sætter... Nej, vent lidt. Vi gør nemlig det, at vi laver den her om. Det skal nemlig ikke bare være en stone brick. En cobblestone wall. Det tror jeg godt kan fungere, det her. Det er en skam, at vandet fucker op. Men igen, hvis vi falder... Nå, nej, det kan man ikke. Fuck it. YOLO.
Lige meget. Lige meget. Lige meget. Jeg fucking elsker Minecraft-musikken. Er vi lige nødt til at høre lidt musik, inden jeg kan stoppe videoen? Man bliver så rolig. Du bliver meget, meget søvnig. Du tænker bare på store firkanter, og hvorledes du kan placere dem på en ny og interessant måde. Dit hoved bliver tungt, og dine øjenlåg bliver tungere. Du føler langsomt søvnen krybe på dig. Og du vil om 2 sekunder være i min totale og dominerende magt. Alt jeg siger vil forestå dig som værende sandt, og du vil have lyst til at give mig penge. Mange penge. Du vil stemme på mig til det folketingsvalg, og du vil med glæde underkaste dig Brian fra Danmarks magt, hvis når den blodige revolution kommer. Du vil for evigt kæmpe for Brian fra Danmark og sørge for at følge hans eksempel. Altid forsøge at udvikle, aldrig forsøge at ødelægge. Du får lyst til at sende Brian fra Danmark små 2 millioner, og det får du lyst til af din egen fri vilje, tror du. Brian fra Danmark vil altid være din leder, og når du vågner op om lidt, vil du ikke kunne huske, hvad jeg har sagt, men du vil stadig være i min totale og kontrollerende magt. Når jeg knipser med fingrene, jeg tæller ned fra 3 og knipser med fingrene, og så slår du øjnene op og føler dig udhvilet og godt tilpas. 3, Brian from Denmark. 2, signing off. 1, peace.